Dag, mit navn er Jakob Munk, og velkommen til en lille boganmeldelse, som handler om den her bog, som jeg har læst. Den hedder Manden, der overlevede sin skæbne, og den handler om en person, som ikke særlig mange mennesker kender her i landet, selvom han er blevet lidt mere kendt de sidste år alligevel. Og det er den nu afdøde magister i æstetik, der hed Harald Nielsen. Vi taler altså ikke om fodboldspilleren Harald Nielsen. Vi taler om magister Harald Nielsen, som levede fra 1879 til 1957. Og hvorfor er han en interessant person? Jo, når man starter med at sige, at jeg politisk er meget, meget uenig med Harald Nielsen i rigtig mange ting. Harald Nielsen var nationalist, det er jeg bestemt ikke. Han var militarist, det er jeg bestemt heller ikke. Han var tyskervenlig, det er bestemt heller ikke. Han var absolut venlig stemt over for nazismen. Da Danmark var besat, mente han ikke, at vi skulle lave modstand. Jeg er uenig. Han mente ikke, at vi skulle kritisere tyskerne. Jeg er uenig. Og så mente han, at det var det helt rigtige tidspunkt at kritisere jøderne for alt, hvad de har gjort af griseri op gennem historien. Det kunne der være forskellige grunde til at gøre, i takt med, at jøderne jo altid kritiserer os kristne. Men hvorfor gør det lige under Hitlerbesættelsen, under Hitlertiden, hvor vi alle sammen ved, at jøderne blev forfulgt i Tyskland, og hvor Harald Nielsens skrifter omkring jøderne var med til at gå ind i den strøm af antisemitiske og racistiske skrifter, som udkom i Danmark og Tyskland og mange andre lande. Så jeg synes stort set, at Harald Nielsen var på galt spor gennem hele hans liv. Han var i øvrigt en indædt modstander af Georg Brandes og alt, hvad Georg Brandes stod for. Og Georg Brandes forsøgte jo at lave et opgør med den lutherske religion, med den lutherske determinisme, med Danmarks nationalistiske isolation fra den store verden. Jo, Georg Brandes, det var en mand, der forsøgte at bringe verdenskulturen til Danmark og gøre Danmark til en del af den store verden. Det sympatiserer jeg absolut med, det projekt. Men Harald Nielsen var modstander af Georg Brandes. Harald Nielsen, han var måske jaloux, det kan jeg ikke afvise, for han fik jo ikke så stor succes i normal borgerlig og kommerciel forstand, som han ønskede. Han skrev en hel række bøger, og mange af dem er sikkert interessante. Jeg har da fundet tre af dem her. Han skrev om Holberg i nutidsbelysning. Det var det, som han kaldte sin doktordisputats. Men den blev ikke antaget ved Københavns Universitet, og det var han frygtelig sur over. Og nu når jeg har læst den igennem, den er på 205 sider, så må jeg sige, at jeg synes heller ikke, den helt lever op til de akademiske standarder, som med forventet bliver præsteret ved en doktordisputats. Der skal jo gerne være omfattende litteraturhenvisninger, og det kan ikke bare handle om en almindelig litterær kritik af en forfatter, i det her tilfælde Louis Holberg. Nej, jeg synes, at det var helt berettiget, at den blev forkastet som doktordisputats. Hvis Harald Nielsen ville være doktor, kunne han måske have udviklet den her bog til at blive noget større og noget andet, som ville have givet ham en berettiget doktortitel. Men han bliver altså aldrig doktor og måtte nøjes med at være magister i æstetik. Og det vil heller ikke så ringe igen. Specielt ikke, hvis man har noget at bruge det til. Og magister i æstetik, det er jo noget, man i hvert fald dengang forventedes at skulle undervise på baggrund af. Altså bruge som baggrund for et job som underviser på universitetet og højere læreranstalter. Og Harald Nielsen bliver aldrig ansat sådan nogle steder. Han holdt foredrag og kurser rundt omkring, besæt i nationalistiske og konservative kredse. Ja, i 1938, før krig, der var han nærmest et helt i konservativ ungdom. Jeg er ikke sikker på, om han nogensinde var medlem af det konservative folkeparti, men den ideologi, han havde, var en form for national konservativisme.
Og de unge, de elskede ham, fordi han var intellektuel, han var slagfærdig, han var morsom. Han var efter deres mening lige præcis et rigtigt konservativt ideal. Og det havde også at gøre med, at konservativ ungdom var klart pro-nazistisk i slutningen af 30'erne. De havde hænderne oppe, når de holdt møder, og de havde absolut ingen kritik at komme med af den hitlerske nazisme og racisme. Og Harald Nielsen, han publicerede, desværre må jeg sige, under krigen, en stribe pjæser og udgivelser, der alle sammen var stærkt antisemitiske. Noget af indholdet kan jeg måske godt være enig med ham i. Det var bare det forkerte tidspunkt, han publicerede det på. Og hvad nytter det, at man vender sig imod den jødiske racisme, hvis man ikke også vender sig mod den nazistiske racisme? Fordi Adolf Hitler havde jo den idé, at tyskerne var et herrefolk, et arisk herrefolk, der skulle styre hele verden. De havde lov til at udrydde mongolhorderne, det vil sige russerne, og kolonisere det russiske land og rige. Det var formålet med den nazistiske invasion i Rusland. Alt det vendte Harald Nielsen sig ikke imod, men han vendte sig imod frihedskæmperne i Danmark, som er de eneste, der gjorde Danmark ære i krigen, i tiden under krigen, og som var årsag til, at der er nogen mennesker, ikke særlig mange, men nogen mennesker rundt omkring i verden, der opfatter Danmark som en nation, der var allieret med de allierede, det vil sige USA og England og de lande, der i sidste ende vandt krigen sammen med russerne. Og vi skal jo huske, at russerne ydede den største indsats i kampen mod nazismen. 27 millioner ofre gav de. Amerikanerne gav 250.000, det vil sige 1% af russernes. Så derfor er Harald Nielsen ikke særlig forståelig for mig, når han hele tiden fortæller om den russiske fare, nødvendigheden af oprustning. Nøjagtigt ligesom i dag 2016, hvor de konservative taler om den russiske fare, nødvendigheden af oprustning. Ja, dengang der førte det jo til 2. verdenskrig, og du kan selv tænke dig til, hvad den slags filosofi kan føre til i dag. Men hvis man ser på Harald Nielsens bøger, så havde han jo også en bog, der handler om litterær selvforsyning. Hans idé var den, at vi skal læse flere danske forfattere og færre udenlandske. Og det synes jeg jo er en rigtig, rigtig dårlig idé. Danmark er et lille land, og litteratur er et internationalt kulturfænomen. Og det siger sig selv, at der er forfattere med højere kvalitet end i udlandet, end der vil være i Danmark. Det er ligesom er uddannet, de er også bedre fodboldspillere, de er bedre musikere, de har bedre tryllekunstnere, de har bedre alting. Ikke fordi de i sig selv er bedre, men fordi de er flere, og statistikkens lovmæssigheder gør nu engang, at en større nation altid vil have mere eksklusive, elitære enkeltindivider, end en lille nation vil have det. Så Harald Nielsens idé om, at vi skulle læse danske bøger og se danske film, det omtaler han nu ikke filmene, det synes jeg ikke er noget, men det kan være, det var fordi han mente, at hans egne bøger ville blive solgt mere på den måde, og han havde jo svært ved at sælge dem. Han var nødt til at oprette sit eget forlag for at få udgivet en række af de bøger. Og efter krigen, hvor han jo stadigvæk levede, der var nogen, der mente, at han skulle arresteres på grund af sit ideologiske samarbejde med nazisterne under krigen. Han blev også arresteret, men han blev sat fri igen. Nogen mener, han skulle have været skudt, ligesom andre af kollaboratørerne blev det, men det blev han altså ikke. Og han skrev forskellige skrifter, blandt andet Åndsfrihed og Udrensning. Et skrift, hvor han endnu en gang klager over, at han har mangel på ytringsfrihed, og diskuterer med
en dansk, kendt dansk kulturpersonlighed, nemlig folketingsmand og professor Hartwig Frisch. Hartwig Frisch har skrevet en lang række bøger om Europas kulturhistorie og mange, mange andre emner. Han var en lært mand og en flittig mand. Og Harald Nielsen var i modsætning til ham, ligesom han var i modsætning til Georg Brandes. Harald Nielsen var jo konservativ, og Georg Brandes og Hartwig Frisch, de var jo ikke venstreorienteret, det udtryk brugte man slet ikke dengang. Men de var det, man kan kalde liberale eller radikale, i hvert fald ikke nationale. Hartwig Frisch, han var jo øvrigt i Folketinget for Socialdemokratiet, så konservativ var han i hvert fald ikke. Men kort omkring Nina Bjørnbos tykke bog omkring Harald Nielsen. Jeg synes, det er godt, den er udkommet, fordi Harald Nielsens skrifter er jo interessante. Hans kritik af Holberg, den er da interessant. Hans mod til at gå imod Hartwig Frisch, det er da også interessant. Og hans idéer om, at vi skal skrive vores egne bøger og læse vores egne bøger, ja, det er da også meget interessant, hvor tosset det så end måtte være. Og jeg synes bestemt også, at Nina Bjørnbos bog om manden, der overlevede sin skæbne, er interessant. At Harald Nielsen overlevede sin skæbne, skal vel forstås på den måde, at han blev erklæret død. Ikke fysisk død, men intellektuel og kulturel død, litterært død efter krigen. Han blev anset for en af dem, der havde samarbejdet med nazisterne, og dem var der ingen, der ønskede at have noget med at gøre efter krigen. Så derfor kunne Harald Nielsen ikke få publiceret sine bøger og skrifter. Ingen gad høre om holdt foredrag, han kunne ikke få ansættelse nogen steder, og han hudlede sig igennem på lavst tænkelige økonomiske niveau. Det var vist meget tale om lån og gaver fra forskellige beundrere, han havde, og fra hans familie, fra hans børn. Men rigtige penge kom han aldrig til at tjene, specielt ikke efter krigen, hvor ingen ville have med ham at gøre mere. Og det beskriver Nina Bjørnbo så udmærket i bogen her. Hun beskriver Harald Nielsens nykonservatisme, der blev vagt i begyndelsen af forrige århundrede, hans anti-Brandes ideologi og skrifter, hans nationalisme, hans konservatisme og hele den tid, som han levede i og som han gjorde sig bemærket i. Man må nok sige, at hvis man skulle have givet Harald Nielsen et råd, mens han levede, så skulle man have sagt til ham, ved du hvad, tag og forlad Danmark, rejs ned til Tyskland, der har du flere, der vil følge dig. Og det gælder selvfølgelig i tiden før 2. verdenskrig. Efter 2. verdenskrig, der ved jeg ikke præcis, hvor han skulle have rejst til. Måske Indien, måske Spanien, Sydamerika, hvad ved jeg. Tyskerne var blevet slået, og den nazistiske ideologi var ikke populær nogen steder mere. I dag har vi jo små nazistiske grupper i USA, men Harald Nielsen han er død for lang tid siden, så det kan han ikke have nogen glæde af. Jeg synes, det er en rigtig interessant bog. Jeg håber efterhånden, at vi får et mere objektivt syn på, hvad der skete i 2. verdenskrig. En forståelse for, hvad det var, nazismen gik ud på og hitlerismen gik ud på. En forståelse for den kamp, som Hitler forsøgte at føre imod de vestlige lande og imod kommunismen først og fremmest. Imod russerne, imod Sovjetunionen. Hvad var det for en ideologi? Hvad var formålet med dem? Hvem var for og hvem var imod? Der er en tendens stadig i dag til 2. verdenskrig bliver fremstillet som alene, som det hele handlede om jøder og holocaust. Det gjorde det absolut ikke. Steven Spielbergs udgave af 2. verdenskrig er vidt forskellig fra den verdenskrig, der skete i den virkelige verden fra 1940 til 45. Så du er tvunget til at læse bøger, hvis du vil forstå krigen. Der findes dog også film, der giver en mere objektiv beskrivelse.
men du skal ikke forvente at se dem i tv eller i biograferne, og de er bestemt ikke produceret i Hollywood, kan jeg fortælle dig. Den her bog er med til at give dig et mere realistisk og et bedre syn på konflikterne, der skete under krigen, legitimiteten i de synspunkter, man havde, og Harald Nielsen bliver ved med at fremhæve legitimiteten i sin kritik af jøderne. Jøderne kritiserer de kristne, så de kristne har også lov til at kritisere jøderne. Man er ikke antisemit, man er ikke racist, bare fordi man ikke bryder sig om den jødiske filosofi og de jødiske verdenssyn. Det var Harald Nielsens mening. Jeg støtter ham på det punkt, men Harald Nielsens support til nazisme og racisme i al almindelighed har jeg ingen sympati for. Så læs bogen her. Den er ikke, ligesom Søren Krarups bog om Harald Nielsen, et forsøg på at renvaske ham. Det er det ikke. Den er et forsøg på at give os adgang til at lære at forstå Harald Nielsen, som var en væsentlig kulturpersonlighed i Danmark engang. Og som, hvis vi vil være et lidt større land i åndelig forstand, end vi er i dag, så er han stadigvæk en mand, som vi gør klogt i at sætte os ind i. Tak fordi du lyttede.